Statsminister Lars Løkke Rasmussen og EU mangler svar på, hvilket forhold Storbritannien ønsker til EU i fremtiden. Uret tikker. Og det tikker hurtigt, siger han. Stringer. Reuters uret tikker hurtigt frem mod den britiske exit fra EU om bare 9 måneder. Og det er et kæmpe problem, at der stadig mangler svar på, hvilket forhold Storbritannien ønsker til EU i fremtiden. Det siger statsminister Lars Løkke Rasmussen, V, fredag efter et topmøde i Bruxelles om den britiske exit. Vi mangler britiske meldinger på, hvad det er, man gerne vil, siger Lars Løkke Rasmussen. Uret tikker. Og det tikker hurtigt, siger han. EU-lederne opfordrer fra topmødet alle til at gøre mere for at forberede sig på alle udfald af exit-forhandlingerne. Også den værst tænkelige, nemlig at forhandlingerne ender uden nogen aftale mellem EU og Storbritannien. Lars Løkke Rasmussen ser meget alvorligt på situationen og den store usikkerhed, der hersker om, hvad det hele ender med. Det er et kæmpe problem, siger han. Statsministeren mener, at usikkerheden også er begyndt at ramme britisk økonomi med britiske virksomheder, der er gået i gang med at placere sig uden for Storbritannien. Men udspillet skal ikke komme fra briterne, der har besluttet sig for at forlade EU. Vores udfordring er, at det ikke er et problem, vi kan løse, siger Lars Løkke Rasmussen efter EU-topmødet. Vi har simpelthen brug for, at briterne får tænkt sig om, får genbesøgt deres egne røde linjer, får en mere seriøs intern britisk diskussion om klogskaben i at opretholde dem alle sammen, siger han. Storbritannien har trukket flere røde linjer, at de vil ud af EU's indre marked, ud af toldunionen og ud af EU-domstolens retsområde. Det betyder også, at forhandlingerne om fremtidens forhold på grænsen mellem Irland og det britiske Nordirland er gået helt i stå. Forhandlingerne om Storbritanniens exit er ikke mindst forsinket af intern uenighed i den britiske regering. Men premierminister Theresa May vil i juli fremlægge en hvidbog med det britiske syn på vejen videre frem. Hvad der står i den, ved vi ikke noget om. Men man kan håbe, at der står noget i den, der er brugbart, siger Lars Løkke Rasmussen. Danmark vil nu også optrappe sine egne forberedelser til den britiske exit. Vi er nødt til at forberede os på alle tænkelige scenarier. Og det er også worst case, siger statsministeren. Storbritannien forlader efter planen EU fredag den 29. marts 2019 ved midnat. / Ritzau /